Lige så længe jeg kan huske, har fængslet været en del af mit liv. Min far arbejdede her som fængselsbetjent, og som barn ville jeg altid have ham til at fortælle historier herfra. Jeg valgte at gå i min fars fodspor og blev for snart 50 år siden selv ansat som betjent her i fængslet. Siden da er utallige dage og nætter gået med at vandre op og ned af disse gange. Gennem årene har flere af de indsatte forsøgt at flygte. Og nogle lykkedes endda. Det er helt utroligt, hvordan stedet nærmest er uforandret. Det er som at træde ind i en tidslomme. Fængslet gemmer på tusindvis af fortællinger om de mange skæbner, som levede bag murene. Og nu er det min tur til at fortælle historierne videre om fængslet.